Jeg spiller noget Fortnite. Hvad er guys, velkommen til den her video, der jeg spiller med Tokyo Olav og André Sjov. Så, yes. Det er fordi jeg lagger så meget der på stedet. Så spiller på McDonald's. Jeg lagger sygt meget. Hvis det er en du komplikerer med sådan en dåse, og så står til en dåse. Rigtig godt. Præcis. Okay, hvorfor lægger I os? I lægger alle sammen. Jeg lægger sgu ikke. Ja, det er fordi, at dit internet lægger. Ja, præcis. Så lægger alle andre for dig. For dig. Hvis jeg har fået et helt squat der, hvis ikke jeg lægger. Tror I på den, dreng? Drenge, I må lige bestemme jer, hvor det skal være. Anneki. Andreas, jeg kan godt lide Anneki. Ej, jeg ved det ikke. Salty Springs? Salty Springs. Ja, Salty Springs. Ah, nej. Vi gider ikke hoppe. Salty Springs. Salty Springs. Salty Springs. Salty Springs. Salty Springs. Er du sikker på det her? Du kan jo ikke engang få noget at spille. Ej, er du bare ikke stor. Cool. I'm so sorry, Andreas. Undskyld. Du er okay. Fuck, du er ondt, mand. Der er ikke begyndt at gøre. Nu kan du tage det åbne hus, jeg tager det gamle. Nej, altså det er ødelagt. Jeg tager det ødelagt. Nej. Er der nogen? Alene. Jeg tager det blå hus, så er Tuppe. Nå, Tuppe, han tager ikke godt lige. Det er lidt sødt. Nej, sødt. Jeg synes, der er rimelig mange, der har blå hus og slap af, ikke? Nå, det er okay, Tuppe. Tuppe, jeg kommer lige om 2 sekunder, og jeg kommer sammen en gang. Åh, oh, dreng, jeg har 6 minis. Nogen, der har været minis. Godt, godt, Andreas. Nu har du en gun i hvert fald. Ja, det er godt lidt for meget til at spille. Ja. Gør du noget, når du er ovenpå? Du kan godt tage det der ovenpå, så tager jeg det bare okay. Med. Jeg tager ovenpå, jeg tager ovenpå. Okay, godt, godt, godt. Sikke han kan med den. Lille ven han har. Åh, en minigun. Første gang, ja, der er nogen, der jubler over det. Åh, oh, der er nogen i det røde hus, der er problemer. Kom hjem. Jeg har ikke kunne få noget. Det kommer. Jeg har sgu da ikke noget. Kom nu. Kom, Andreas, nu rykker vi ud. Jeg er ude. Du smadrer dig bare lige igennem det. Der er en. Jeg kan se ham. Kom. Jeg kan ikke se ham længere. Jeg kan se ham. Han har ikke set mig. Hvor er han? Jeg kommer. Der. Kom så. Jeg er nede ved 50. Hvad er det, han kommer? Åh, oh, nice. Jeg prøver at gøre det igen. Ja, jeg har ikke noget. Ja, tak. Er der flere? Tak for pumping. Ja, nej, han blev vist der. Må jeg få lidt bullets her? Må jeg få lidt til light machine gun? Må jeg få lidt bullets til light machine gun? Nogen der vil have minis? Nej, ikke til light machine gun. Det er der, nogen der vil have minis? Ja, det er ingen. Ola, Tuppe her bag dig. Tuppe bag dig. Tuppe. Her. Hvad? Hvad skal jeg bruge minis til? Hvad skal jeg bruge minis til? Giv den til Andreas. Nå, Andreas kommer til. Hey, jeg har 100 for pokker. Jeg har 100. Jamen, jeg har 150. Jamen, jeg har slet ikke noget til langt med. Jeg kan ikke få nogen skud til noget. Jeg har heller ikke pump. Er der et nyt sted, vi skal hen? Jeg er ikke en skuddreng. Altså, jeg skal lige vise noget. Hva? Dreng, jeg er ikke. Ja. Hvad er det? Ja. Skar. Prøv at gøre et eller andet dumt, gør du ikke? Jeg dræber lige det. Jeg dræber den. Gå herop, Andreas. Gå herop, Andreas. Jeg gider ikke at tage fall damage. Lad være. Bare rolig, det er ikke det, Andreas. Det er ikke, Andreas, jeg står hernede, okay? Så kan jeg slet ikke gøre noget. Tak. For lort. Jeg vil ønske, at man bare... Olav, hvorfor du sidder? Det vil være så rart. Kan man det? Lad nu være. Jeg ved det ikke. Olav, please bare stop. Kom, dreng, jeg har en launch. Okay. Olav, gå derop med dig. Fuck. Oh shit, det kom der. Ja, Olav, han kaster af. Hvis jeg har en launch, så kan vi bare... Kom, gå der, dreng. Oh, han prøver. Hvad er gaske dig? Jeg har den her ånd. Okay, jeg bygger op igen. Vi er så langt, vi tager launch. Nej, hvor er det der? Ja! Drenge! Jeg er under 100. Kig Olav! Kig Olav, søs! Andreas, kig Olav!
Jeg har mistet mig. Jeg har mistet. Fuck, det er mig helt ikke på. Drenge, jeg er altså tæt på død snart. Hallo? Nu kan jeg tage min launchpad eller hvad? Okay, nu går vi knap. Nu går vi det, okay? Nej, okay. Ej, jeg går på nu. Ej, jeg kan ikke mere. Drenge, jeg er død. Ja, se. Det er Ole Tarkolov. Hej, går det godt?